Vi vil nu boste en på Super PvP, som har gjort noget, han ikke må gøre. Og jeg er ikke alene. Jeg har en gæst med. Eller 2 gæster med. Vi er ved at blive godt trætte af, at han ødelægger spawn, og det ved ejeren ikke noget om. Men bare roligt, det kommer han til efter den her film her. Så bliver han ikke særlig glad. Se hvad han har gjort. Han har ødelagt alt det her, og han har ødelagt reglerne. Jo, vi har lavet et nyt spawn. Han har ødelagt det her. Er det ikke rigtigt, at han har ødelagt spawn? Men det ved du, Nikolaj, ikke? Så han har faktisk ødelagt spawn. Så nu har mig og Nikolaj lavet et nyt spawn. Så men jeg håber ikke de 2 bliver særlig glade. Og